Hej, velkommen til CF Horsens. Mit navn er Niels Melgaard. Er du klar over, at vi i Horsens har Danmarks måske nok største udstilling af fastlæggertelte? Når du har bestemt dig for, at du vil have et fastlæggertelt, er der en masse ting, du skal tænke på. Men jeg har tre gode råd, som du i hvert fald altid skal tage i betragtning. Råd nummer 1. Du skal finde ud af, om du vil have et standby-telt eller et AMO-telt. Standby-teltet er perfekt, hvis du vil have rigtig mange kvadratmeter. Du vil have et stort telt, hvor campingvognen stadigvæk kan køres væk fra, hvis man har behov for det. AMO-teltet er helt ideelt, hvis du vil have et telt, som der er lidt mere prisstærkt, og som der er mere standard, og som du muligvis selv kan stille op. I vores nye udstilling har vi selvfølgelig også valgt at sætte den nye Penta op fra Isabella. Penta Flint, som den hedder. Fordi Penta er jo nok det mest solgte fastlæggertelt i Danmark igennem mange, mange år. Udover alle de fantastiske detaljer, der er på et almindeligt Isabella-fortelt, så er Isabella jo også lavet i akrylmateriale, det vil sige, det er et åndbart materiale. Det er jo fordelen ved det her telt, det er, at du behøver ikke at tænke så meget på ventilation hele tiden, fordi teltet ånder i sig selv. Penta Flint har man valgt at lave med vinduer, der er helt ned til jorden næsten, så man får optimalt lysforhold ind. Og så har man ændret lidt farven over det her nordiske design, som man har slået lidt an på de sidste par år. Og det er selvfølgelig en smagssag, hvad man synes om det. Personligt synes jeg, det er super flot. Og Penta har, som de jo lige så længe jeg kan huske, selvfølgelig ovenlys i taget osv. Og så igen, ligesom DVT-teltene kan, så kan Penta også købes med mega frame, som det hedder, som der er 31,5 mm stålstænger. Og det gør også bare det her telt, det står i al slags vejr. Råd nummer 2. Du skal tænke over materialevalget på dit telt og stangvalget på dit telt. Vi arbejder grundlæggende med to materialer, PVC-materiale og akrylmateriale. PVC-materiale er helt ideelt, hvis du ligger et sted, hvor der er hårdt vejr, meget blæst, eventuelt en masse havgus osv. Der er PVC nummer 1. Akryl er et godt åndbart materiale, som der specielt egner sig til lidt mere milde steder. Stængerne er naturligvis også noget, man skal tænke over, men der siger vi altid til fastlægger, jo kraftigere stel, jo bedre. Commodore Dawn fra Isabella har vi også sat op i udstillingen, og Commodore er et telt, som der både kan bruges til fastlæggertelt og til rejsetelt. Og det kan man jo gøre ved, at man kan få det her telt med hele flere forskellige slags stel. Du kan få med stål, du kan få med carbon osv. Det her det er sat op med carbon, og det gør, at det er et let rejsetelt. Carbonstængerne er lidt mere fleksible end stålstænger, men de vejer til gengæld næsten ingenting til forhold til stålstænger. Commodore her er selvfølgelig også med det nye design fra Isabella, som der er de store vinduer, som der giver et godt lysindfald. Det er med de lidt naturagtige farver, og det gør, at der er en rød tråd igennem hele Isabellas program, som der er det her North-inspirerede tema. Råd nummer 3. Du skal tænke over dit underlag til teltet. Vil du have fast gulv, og hvor stort skal det gulv være? Det er altid meget vigtigt at lige have en dialog med os omkring teltstørrelsen kontra dit gulvstørrelse. For det, der er væsentligt, det er, at teltene er designet og syet efter, at der ikke skal være noget gulv. Så vi skal have fundet den helt korrekte størrelse telt, der passer til højden på dit gulv. Nu har du set et stort udvalg af vores fastlæggertelte. Og vi starter sæsonen med Åben Hus den 5. og 6. januar, hvor vi er klar til at svare på alle dine spørgsmål omkring fastlæggertelte. Vi glæder os helt vildt meget til at se dig.